ting, en ting, man ikke skal gøre med sin hund, når man giver den godbidder i indlæringen. I det hele taget, så er jeg ikke vild med det, når man gør det. Det er det her. Folk synes, det er sjovt at kaste, og så gribe på din. Det gør, at den napper ud. Den kan, altså, det er en, også en drift i sig selv. Kom, ja. Så når du skal give godbidden, så gør du sådan her, fordi så er du også mere ro på, fordi det er en af grundene til, at jeg tror, at hun er meget aggressiv-agtig. Sådan at, når hun tager godbidden. Jeg vil gerne have, at hun tager den stille og roligt. Så jeg holder den lidt, og jeg tager, giver med underhånd. Kan I se det? Jeg giver med underhånd. Aldrig op i luften og kaste en godbid. For du kunne risikere, at du taber noget, der kommer op i luften og ned på gulvet, og så må den ikke tage det. Aldrig kaste. Altid gør det her. Der er nogen, der synes, det er rigtig fancy, når de gør det der. Det er det slet ikke. Så det giver den stille og roligt. Jeg kaster den ikke ned. I slet ikke på hende her i hvert fald. Endnu. Så jeg giver hende den her nede fra. For også at få hende i ro og punktere hende lidt. Så det var bare en lille video om, at det ikke lige meget, hvordan vi giver godhed. Aldrig sådan her. Fordi så vil hunden rejse sig. Kan I se det? Altid nede. Hvis du ikke ønsker, at den skal rejse, så kan du godt gøre det, men hold den nede.